Hvor lang tid bliver den der ved? Jamen, jeg er nede lige startet i træt. Kom nu ud med jer. Ud, drenge! Kom over, daddy! For vi er superbæder. Fordi nu kommer jeg fart på. Danny, nu! Danny! Han kommer så sådan lidt bliver helt. Hvad har du sige til forsvar, Elin? Hvad har du sige til forsvar?